Jeg synes, det allerbedste ved Randers, det er den fuldstændig uhæmmede frihed, vi har til bare at lave, hvad vi vil inden for film og alt muligt. Det bedste ved skolen, det er nok, at man har så mange venner. Får så mange venner her på skolen. Det er så fedt. Det bedste ved Randers er nok det der med, at man lærer at være selvstændig og være væk fra forældrene et helt år. Fællesskabet. Alt det hygge, man har. Sådan nogle stunder, som vi har gang i derovre. Det er min super søde kæreste. Det bedste ved Randers er, at der er så kort fra elev til underviser. Egentlig 6 år ansvarlighed, og det er jeg rigtig glad for. At man ligesom får en helt ny familie, og det at man lærer at snakke med en masse mennesker, som man måske ikke ville have snakket med før. Det er, at man bliver politisk udfordret rigtig meget, og man lærer at argumentere rigtig meget for sine holdninger. Hvad er bedre end skolen? Ja, hvad er bedre end skolen? Der er ikke noget, der er bedre end skolen. Der er ikke noget, der er bedre end skolen. Efter min mening, så skulle alle have chance for at gå på efterskole, fordi det er nok noget af det bedste, jeg nogensinde har prøvet.